Der er altid noget svært i at skulle holde sæsonens sidste foredrag. Før man begynder en sådan sæson, er man meget, meget spændt. Og man har jo sit hjerte fyldt med bøn om, at den må lykkes at være som dem, der var før. Denne sæson løber ud nu. Og jeg synes altså, det har været en dejlig sæson. Jeg håber, at de deler mit ønske. Jeg vil gerne have lov til at slutte den med et foredrag, som er på linje med de øvrige, jeg har holdt, men meget anderledes. Martinus' verdensbilleder og det enkelte menneske. Et verdensbillede, der kan komme til at betyde så meget for et menneske, som livet har vist, at Martinus' verdensbillede gør, må hvile på noget meget fundamentalt, må hvile på et behov, som mennesker har. Og så er det naturligt at spørge, hvordan det søgende, det åndeligt søgende menneske virkelig er. Det er ikke nok at sige, at mennesket er åndeligt søgende, for der er tre helt forskellige åndelige grundtyper, som søger. Inden for det område, hvor disse tanker begynder at gøre sig gældende, altså det, man ville betegne som den nye kosmiske verdens impuls, møder de dagligt disse tre typer, som er tre typer og som er én type. Det er dette paradoks, vi hele tiden oplever. For det er jo sådan med vores egne sind, at de givne perioder, der er vi i ligevægt. Der er forholdet mellem vores intelligens og følelse af en sådan natur, at vi selv føler os i harmoni med os selv og i harmoni med verden. Og der findes en mennesketype, hvor dette forhold er så overvældende stærkt, er så almen gældende, at det karakteriserer typen, og mennesket siger om ham eller hende, og det er sådan et dejligt, ligevægtigt menneske. De vil ikke mærke til, at udtrykket dejligt næsten altid forekommer i forbindelse med denne mennesketype. Det afslører, at denne mennesketype på en måde udgør en drøm for os alle sammen, fordi vi ved, at mennesket i ligevægt står retfærdigheden og næstekærligheden meget nær. Så er der en anden mennesketype, hvor følelsen dominerer på intelligensens bekostning. Disse mennesker er også søde, og de har også i givne perioder disse kræfter i balance, og så er de akkurat så dejlige som de andre. Men så sker der det, at der er en lille skævhed i deres åndelige struktur. Der er det forhold, at følelsen dominerer over de andre energier og bevirker, at uligevægtsforholdet i deres sjæl fører til, at det meget ofte er højt oppe og til andre tider langt nede. Det kan være jublende, og det kan være som tåde betrybt. Det kan være meget deprimeret og meget langt nede og meget svært at hjælpe. Disse mennesker lider ofte stærkt under deres egne sympatier og antipatier. Når de kan lide nogen, kan de lide dem så forskrækkeligt godt. Og når de ikke kan lide nogen, så kan de ikke lide dem så forskrækkeligt skidt. Det er elevatortyper. Man ved aldrig helt på hvilken etage de holder. Sidst hilste man måske på dem på 4. sal. Og nu skal man turen helt ned i kælderen for at finde dem. Og de kan være lidt komplicerede. Og så er der endelig den sidste type, for så vidt den besværligste. Men den har også sine dejlige stunder, hvor energierne er i ligevægt, og hvor man griber sig en dyb sympati for dem. Det er typen, hvor intelligensen dominerer på følelsens bekostning. Disse mennesker er ofte hjernekolde, og da tiden er med dem, fordi der i vor tid
er sådan en fortvivlet tilbøjelighed til at dyrke det begavede menneske, til at dyrke kundskaben, til at være imponeret af eksamener, og alt dette i virkeligheden så barnlige nonsens, om de stiger højt op på et bjerg og ser ned over menneskeheden, og der tænker på, at de mennesker, som netop er udset til omtrent at skulle udslette denne menneskehed, jo netop er den type, jeg her taler om. Hvis de brugte deres glimrende begavelse i næstekærlighedens tjeneste, hvad Gud vil have lovet mange af dem gør, så er det jo dejligt. Men der, hvor intelligensen dominerer på de øvrige energiers bekostning, der møder vi jo ofte egoismen, selvkoncentrationen, og vel at mærke en selvkoncentration, der stimuleres af omgivelserne. Der kan være noget måbende, tilbedelsesagtigt over udtalelsen, han er vel nok intelligent, eller hun er vel nok intelligent. Naturligvis, det er godt at have en god hjerne, men glem ikke, at vores tanker, hele vores liv, er en proces, hvor alt, hvad der kommer i hjernen, kun afslører sin virkelige værdi, når det siges igennem hjertet. Disse tre typer har vi i os. Vi er dem. Vi er den ene mere end den anden. Og vi møder denne tilstand hos alle, vi er i berøring med. Og derfor er det jo, at jeg siger, at lettest er jo den type, hvor der er mest balance, mest fred i sindet, mindst ambition. Når vi ser på, hvordan denne mennesketype søger Gud, så ser vi også noget meget forskelligt. Vi ser, at den ligevægtige type søger Gud på en meget bred front. Det er en empatisk type. Den er meget panteistisk indstillet. Den ser Gud i det store, i det små. Og netop i kraft af den fred, der råder i det sind, er det en ganske god menneske kender. Det ser mange ting, men det har vendet sig til lige Buddha og de andre store at smile på indersiden. Det smil generer jo ikke nogen, fordi det ser så ofte, hvor tåbeligt livet former sig for mennesker, som ikke forstår ret meget af det. Den anden mennesketype, hvor følelsen dominerer, kender de jo. Denne mennesketype vil meget gerne have ceremonier. Denne mennesketype vil også gerne have ceremonier indført i dette arbejde, men dette ønske vil aldrig blive opfyldt. Men den kan vanskeliggøre andre menneskers søgen ved sin ensidighed, fordi den i kraft af denne stærke følelse meget let bliver inspireret, meget let bliver den stenede jord. Meget let bliver den mennesketype, der næsten forstår livets bog på en eneste nat, som en engang sagde til mig, jeg læste den på en nat, og jeg forstod hvert et ord. Det er faktisk det mest begavede menneske, jeg har truffet. Nej, man forstår ikke livets bog på en nat ved en gennemlæsning. Martinus trøstede mig engang med at sige, at når jeg igen læste den omkring den tid, jeg var cirka 90, han var meget optimistisk på mine vegne, så ville jeg spørge mig selv, om jeg virkelig havde læst den bog før. Og det er jo sandheden, fordi det er et værk for kommende hundreder og andre hundreder år. Der står mere mellem linjerne, end der står i linjerne. Det er ikke en bog, der lukker sig op af sig selv. Den lukker sig op efterhånden, som mennesket åndeligt vokser. Og det er det altså, at den følelsesmæssige type kan gøre sig selv lidt fortræd i sin åndelige søgen, fordi den i sin overvældende begejstring for tingene tror at have forstået langt mere,
end han eller hun virkelig har forstået. Og korrekturet på dette forhold finder vi altid i værre måde, hvor den første, den ligevægtige type, altid i alle livets forhold foretrækker at slå et søm ind med spidsen først, gør det modsatte forhold sig næsten gældende for den anden type. Det hænder jævnligt på følelsestypen, at hele muren slår ranger. Fordi det både ved sin væremåde og efter ved sine ord afslører, at det måske nok har forstået meget, men altså ikke så meget. Den sidste type møder vi ikke så ofte. Vi møder den, når mennesker begynder at debattere disse ting. For eksempel den fri vilje. Så kan man se, hvordan problemerne kan stilles op over for hinanden, og der kan så man gå flere dage med at plukke dem i stykker. Trods det problemet for den første type er meget let. De vil altså der se, at livets bog, åndelige sandheder, kan søges på mange måder. Jeg forstår alle disse tre, for jeg har nu levet så længe, at jeg har været i både den ene og den anden tilstand. Jeg husker for mange, mange år siden, den mand, de i øvrigt hørte i onsdags, der var på det tidspunkt en gruppe unge, meget stærke ingeniører. De gæstede mit hjem hver uge, og Martinus var på det tidspunkt jo meget ung. Han var lige omkring de 40 år. Og så gik disse ingeniører, fire var de i alt, med Johan i spidsen, til angreb på alle tænkelige måder mod Martinus, som sad i en stol og så meget fornøjet ud. For på det tidspunkt var Martinus ret ukendt, men netop fordi han var ved at forme det ud i ord, så holdt han af disse aftener. Og der var en aften, og den kan jeg stadigvæk ligesom genopleve i tanken. De tre, de var færdige. De var så færdige, som man kunne se, der var næsten ikke en tanke tilbage i deres hoved. De havde endevendt et problem fra A til Z. Men den ene, det var ham, de hørte. Han holdt ud. Klokken nærmede sig 2. Mathilde, han så stadig lige venlig ud. Og så henrettede han ham meget venligt, da klokken nærmede sig 2. Stille og fredeligt, og til han sagde, at jeg dog ikke selv kunne se det. Nej, vi kan ikke altid selv se tingene. For tingene er ikke så komplicerede, som Martinus sagde om disse aftener. De gør det svært for dem selv, for de gør tingene så komplicerede. Og det vil den type altid gøre. Men er det store mennesker, og det er, hvad der taler om her, for alles vedkommende, de er stadig denne sags mest trofaste venner. De har hørt 2 af dem, og de kan selv bekræfte forskellen. De har set og hørt Werner Rasmussen. De har set og hørt Johan Hannemann. De ved, hvor differerende disse to typer er. Men hvad de måske ikke ved er, at disse to typer altid har stået meget stærkt bag denne sag, og på alle tænkelige måder hjulpet dem nu. Det var ikke det. Det, der interesserer mig, altså at vise dem, disse tre åndelige typer, vise dem, at de har det selv. Der bor en Thomas inde i dem. Og det er jo Thomas-typen, vi her rører ved. Jeg vil se navlegabene. Jeg vil forstå det. Men der er bare det ene, at man kan kun forstå i X3, i formernes verden. Man kan ikke forstå i X2, på den måde, som man kan forstå i X3, hvor tingene kan stilles op imod hinanden. Men dybt i skabende elementet i det enkelte menneske ligger der begravet en viden fra fortiden, som kan nås af intuitionens vej og kan nås på måder, som er så forskellige, at de simpelthen er utallige. De kender det jo alle sammen. Man kan føle en sandhed så stærkt, at man ved, den er sandhed, men man kan ikke definere den. Man kan føle om et menneske, at det ikke er ærligt, men man kan ikke definere det. Men man ved det. Ved det på en mærkelig måde inde i sig selv, fordi man er i en vis alarmtilstand
over for et sådan menneske. Derfor må de vide, at vores åndelige sanserapparat er ikke så let at skrive ned på et stykke papir, definere og forklare rent matematisk. Og derfor vil de også se, jeg tror, det er jo digteren har bedst udtrykt det med ordene, hjertet har sine egne grunde. Og det er derfor, jeg iblandt advarer dem imod kundskab. Kundskab kan være levende. Kundskab kan hjælpe mange mennesker, og man kan aldrig angribe kundskab. Kun når man søger kundskab for kundskabens egen skyld, så kan det blive farligt. Og det kan mennesker forfalde til inden for disse områder. Mennesker kan komme i en situation, hvor de gribes af det umådelige kundskabsrige stof, Martinus giver os, og det kan altså være farligt. Men nogen søger Gud af kundskabens vej, andre søger den af hjertets vej, og andre har en så rig indre kombination af følelse, intelligens, at de uhyre let kontakter intuitionen, og derved får et helt, helt andet liv end de to andre typer. Hvad er den altafgørende faktor bag vores åndelige søgen? Det skal de vide, fordi ved man ikke det, så står man i virkeligheden på en farlig grund. Den altafgørende faktor er åndelig sult. Søgende mennesker foregiver jo altid at være åndelig sulten. Men en ung mand kom til en vis mand. Han ville se Gud. Han ville have hele sandheden. Vismanden viste ham væk. Den unge mand kom igen. Han blev atter vist bort. Da han kom tredje gang, så vismanden på ham og sagde, følg mig. De gik ned til en sø, der var ret dyb. Vismanden gik ud, han sagde stadig til den anden, følg mig, da de nåede ud, så de kun havde hovedet over vandet. Greb vismanden den unge mand om hovedet og pressede ham ned under vandet. Da han var ved at drukne, kæmpede han en vild og desperat kamp for at komme op, og så slap vismanden ham. Og så kom han jo op og snappede efter vejret, og så rejste slagen på denne vismand, som ganske stilfærdigt sagde til ham, den dag din åndelige sult har samme styrke, som dit begær efter luft havde, før jeg slap dig, den dag vil du se Gud. Derfor må de forstå, at det er denne åndelige sult, det hele i virkeligheden drejer sig om. Og derfor vil de ikke kunne undgå at vide ind i dem selv og i studiet af deres omgivelser, at menneskets åndelige sult ikke er så stærkt endnu som den druknendes begær efter luft. Og derfor vil de se, at der er en anden faktor, som hele tiden hjælper mennesket i deres åndelige søgen. Denne faktor har fået navnet lidelse. Lidelsen er den store igangsætter af al higen imod Gud. Imod den sandhed, som gør mennesket udødelig, lader det opleve udødeligheden som dagsbevidst. Men denne lidelse har to faser. Og den første fase er den, der kendes mest, er faktisk den, vi iagttager mest. Der er det mærkelige ved lidelsen, at den både kan være negativ og positiv. Den negative lidelse kender de i form af, at mennesker, som oplever en stor smerte, gribes af en dyb fornærmethed på livet. Hvorfor skal det netop være mig, der skal opleve dette? Og i sin fornærmethed begynder det ikke at søge efter grunden til lidelsen, men derimod til den ydre årsag til den. Det bliver billedligt talt som et menneske, som giver et postbud, der bringer det en meget ubehagelig meddelelse ind på kassen. Bringer han derimod besked om, at han har vundet, vedkommende har vundet den store gevinst i lotteriet, bliver postbudet inviteret ind på vin og kransekager. Men postbudet har i begge tilfælde intet som helst med meddelelsen at gøre. Det er et meget stort spring for mennesker, der tager
fra det, der kunne sige, det er hans skyld, det er hendes skyld, det er den skyld, det er det skyld, og frem til at sige og forstå i selv den sværeste lidelse, jeg alene er årsag til denne lidelse. Ingen andre har udsendt den. Jeg har udsendt den, og nu er den vendt tilbage til mig, og jeg må bære den værdigt som et menneske. De vil altså se, at medens den negative lidelse forfører mennesket til selvkoncentration, til såret forfængelighed, til et angreb på Gud, der kan ikke være nogen Gud selv, når dette skal overgå mig. Altså lukker mennesket ind i et mentalt fængsel med åbne døre. Det er det mærkelige ved alle mentale fængsler, vi arresterer os i, at dørene står altid åbne, har stået åbne hele tiden, men vi vil ikke tage i håndtaget. Vi vil blive i det der mentale fængsel. Først en dag, når det varede længe nok, så lukker vi op og opdager den, at vi har kunnet komme ud hele tiden. Den positive lidelse derimod, det er den, hvor man helt klart erkender, at der ikke kan ramme en noget, man ikke selv engang den evige fortid har sendt ud, og som nu har meldt sig med sin regning og kræver sin betaling. Derfor vil de se, at det klogeste et menneske kan gøre, som ønsker at hjælpe andre mennesker inden for et område som dette her, det er først at træne sig selv op til at forstå, du er selv den første årsag i alting. Derved kan man skabe et perspektiv mellem det, man oplever, og sig selv. Som jeg sagde under et foredrag, i praksis har jeg selv fundet en lille fix metode. Det er ikke sikkert, at de kan bruge. Jeg har lovet mig selv, når noget ubehageligt rammer mig, og tiger og forholder mig fuldkommen passiv i 3 timer. Når disse 3 timer er gået, så lover jeg mig selv lige så energisk 3 dage. Og når disse 3 dage er gået, er tingene kommet så langt fra mig, at de har antaget helt andre proportioner, og så opgiver jeg som regel at have noget som helst med det at gøre, fordi jeg ikke er naturkriger, og det ligger ikke rigtigt for mig at lave oprør over noget, som måske nok kan gøre meget ondt. Men Martinus indprintede mig en gang, at kun det menneske stod virkelig stærkt, som kunne tåle uret, langt stærkere end det, der kunne gøre uret. De må aldrig glemme en ting. De kom nøgne til denne verden, og de skal gå nøgne fra denne verden. Vores liv er et lille interval imellem disse 2 punkter. For det materialistisk betonede menneske er det en ganske kort periode. Det tror, det lever, og så tror det, det hele er forbi. Det åndeligt voksne menneske ved, at det er et resultat af sin egen evige fortid, og nu er på vej mod sin evige fremtid, på hvilken det i virkeligheden kan få en enorm indflydelse. Derfor vil de se, vi har 2 slags liv og 2 slags død. Vi har det fattige liv og den fattige død. Vi har mennesket, som låser sig inde i så begrænsede forestillinger, at det helt koncentrerer sig om magt, sig selv. Først mig selv, så mig selv en gang til, og så lige en gang til, og så resten til familien. Snævere kan det ikke gøres. Og så kommer døden. Og den kan ofte være svær, fordi dette menneske ikke kender dødens skønne hemmelighed. Det ved ikke, at hvad det binder sig til på jorden, er det bundet til i himlen. Og hvad det gør sig fri af på jorden, er det fri af i himlen eller efter døden. Derfor vil de se, at det åndeligt rige liv, det rigeste liv, der kan leves for et menneske, det er der, hvor de er overgået fra at være ejer af noget som helst, til at være bruger. Så mange unge mænd og kvinder ødelægger de skønneste år i deres liv ved at bygge den illusion op i deres sind, at de ejer ham eller hende. Og
de kan diskutere ugevis, hvem af dem, der elsker hinanden mest. Men de diskuterer ikke, hvem af dem, der tjener hinanden mest. I det rige liv har man kun et i forhold til et andet menneske at gøre, og det er bidraget til dette andet menneskes åndelige vækst, rige livsudfoldelse. Og det gør man jo ikke ved at binde noget væk. Og i sit forhold til al materie, og ophøre at være imponeret af at eje, hvad møl og rust kan fortære. I det øjeblik, vi overgår til brugermentaliteten, forlader vi i virkeligheden junglen. Forlader vi det jeghus, som de første jordmenneskelige stadier er, og går ud på et videre område, større plan, trækker vejret bedre, indånder en renere luft. Og de vil da se, at det, som præger dette menneske, det er dets venskab med døden. Fordi dette venskab, bygget op fra de unge år, bliver en fortrolig og en dyb ting. Det har søgt meget, det har fået meget. Og en af de ting, det i sin søgen kan få, er netop dette, at det ved, at døden jo blot er den store søvn i modsætning til den lille søvn, vi har hver eneste aften. At døden er den søvn, der gør en fri af et udslidt krop, men ikke alene det, at liv i en verden, sammen med alle tænkbare og mærkværdige kosmiske energikombinationer, med mennesketyper på en stige helt ned til pymæen, og helt frem til Kristus skikkelsen, hvor livet efter døden er så helt, helt anderledes. Det der for det modne menneske, der har søgt, gør døden til dets bedste ven, er for det første en meget væsentlig ting, som det mere lukkede menneske altid kæmper med. Savnet. Tanken om savnet. Den, som er gået over grænsen, har intet med savn at gøre. Vedkommende er lige så meget her, som han eller hun altid har været, hvis han eller hun ønsker det. Men vedkommende har en fordel, vi ikke har. Vedkommende har den fordel, at alle vi dør hver aften og kommer derover, hvor han og hun er. I den vingede farao er der en skøn beretning om en ung kvinde, hvis mand var fisker. Hun havde med denne mandens søn, og en dag manden og sønnen sejlede på Nilen, druknede de begge. Og denne kvinde blev næsten afsindig af savn og fortvivlelse. Så mødte hun den unge, kvindelige farao, som talte med hende, men hun var næsten ikke til at hjælpe, men denne unge vingede farao havde netop passeret en del af sin undervisning, som gik ud på, at hun bevidst kunne gå ind i søvnen på det åndelige plan og tage meddelelser med tilbage. Det var hun trænet op til fra lille pige. Og om natten, der gik hun til den unge fisker og hans søn, som stod på stranden og stirrede fortvivlet på denne unge kvinde, som stod der og råbte og skreg ud over Nilen. Så kom faraoen hen til hende, tog hendes hænder bort fra ansigtet, drejede hende rundt imod mand og søn, og med et jubelskrig kastede hun sig om halsen på ham. Men så sagde hun, hvordan skal jeg vide dette i morgen? Så gjorde den unge farao et tegn og sagde til hende, jeg opsøger dig i morgen og gør det samme tegn, og så vil du vide, hvad du har oplevet i nat. Og det gjorde hun, og dermed fik den unge kvinde fred. Tænk dem, om vi kunne gøre det. Tænk dem, om vi virkelig troede, for her må vi virkelig sige troede, så meget på Gud, at vi havde mod til at udfordre ham og sige,
Jeg må møde dig. Jeg må opleve dig. Du må åbenbare dig for mig. Men vi er så meget Thomas' natur på grund af vores intelligensudvikling, at vores sjæl ofte er fyldt til randen med tvivl. Derfor er det, de skal bruge deres tid til at læse disse ting. Fordi disse ting, Martinus store analyser, ophober i deres sjæl en viden, som ligesom udhuler det, der skiller dem fra det åndelige plan. Således at det en dag, dette tæppe, en dag ligesom er slidt igennem, og de første stråler vil begynde at bryde igennem. De ytrer sig ved noget, men det er subjektivt. De kan se, hvor svært man står som lærer. Man kan tale nøgtern, objektivt, køligt om disse store analyser. Men man kan også gå en anden vej. Man kan udlevere sig selv. Man kan fortælle om oplevelser, som hvor subjektive de end er, dog har hele virkelighedens karakter for en selv, og som berettiger en til at tale lidt om dem, nemlig dette, at man punktvis i sit liv kan fyldes af en fred, som ikke kan analyseres, men en fred, som får det til at vibrere af glæde i hver eneste celle i ens krop. En fred, som har som baggrund en urokkelig overbevisning om sandheden i det, man har søgt, det, man har lært. Andre, som står og har stået sin prøve i de stunder, hvor stormene tog til, og det hele truede med at gå i stykker. Ser de lønnen for en sand åndelig søgen, altså de husker beretningen om olien og lamperne. Man må blive ved med at komme olie på sin lampe. Man må holde den lysende. Man må for sin egen sjæls skyld læse lidt. Ikke for meget. Aldrig for meget. De skal læse livets bog i så mange liv, at det er så ligegyldigt, om de kommer igen med alle syv bind og forstår en tredjedel. Det, der er vigtigere, det er bare, at de læser lidt og læser hele tiden. At de altid på deres natbord har, synes jeg nu, ja, det er jo ikke en boghandel, jeg står og anbefaler, det ved jeg, de forstår. Men jeg har altid en af Martinus' små bøger liggende. En bog som bisættelse er næsten en bibel for mig, fordi jeg synes, dens analyser er så skønne og så klare. Så er der jo endelig påske, og omkring min missionsfødsel, denne første beretning på denne jord, er et menneske, som havde denne store oplevelse. Men alle disse små bøger indeholder perler, som hele tiden glider ind i deres underbevidsthed. Og tro ikke, at der er sket noget ligegyldigt der med, for der sker det, at når de så kommer over på det åndelige plan, så har de det alt sammen med dem. For det er det, der hentydes til, hvad du gør dig fri af på jorden. De vil nemlig se, at alle Martinus' analyser gør dem fri. Fri af selvdyrkelse, den længst levende afgud. Fri af kødspisning, den ideelle føde. Jeg skal ikke genere dem mere, for nu har jeg generet dem helt sommer. Jeg har ofte undret mig over, at mennesker kommer og hører gennem organiserede uforskammeligheder time for time. Men på den anden side er det min opgave at vise dem den vej, vi kommer til at vandre, før vi når det mål, vi søger imod, vi drømmer om. Men disse bøger, indholdet i dem er let at fatte, skrevet på en dejlig måde. Bare sådan en bog som blade af Guds billedbog, slutningen på den, den er jo som et digt af skønneste art. De vil se, disse bøger, dem bør man arbejde med, for de gør en fri. De skaber større perspektiv i ens sind, de gør det muligt for en at se med større venlighed på dette eller hint. Og så endelig, inden de lægger dem til at sove, der er jo det mærkelige ved mennesker. De går ned og børster deres tænder, spadeværelset, gør sig pænt og net til natten. Er det så besværligt at bede et fadervor? Martinus han siger, når man fra det åndelige plan ser menneskene komme derover om natten, om aftenen, når de kommer herfra, så er der åndeligt talt næsten ingen af dem, der har børstet tænder, næsten ingen af dem, der har nettet sig. De kommer omgivet af de tristeste og de sureste og de mest gnavende tankearter, fordi lige ind til søvnen tog dem, har de tænkt på, nu har han gjort det igen, og nu glemte hun det der, og nu. Ja, de vil se,
Lad al vrede, bitterhed, irritation fare. Og det gør man lettest igennem et faderår. Det gør man lettest igennem det, der man ligesom gør op med dagen, uroen. Lad aldrig nogensinde solen gå ned over deres vrede. Aldrig. Det er dem selv, der betaler den bitreste pris for det. Og så, når denne proces er overstået, tro ikke, at jeg ikke lige som dem er angst for at skulle blive ramt af en hjerneblødning, der lammer mig. Jeg er angst for måden døden skal komme på. Det er tilgiveligt for et hvert menneske, at det nærer en angst for dette. Men der må man lægge det hele i Guds hånd. Det er derfor, jeg engang skrev, jeg lykønsker i mit hjerte en hver af mine venner, som er gået over. Og hvorfor gør jeg det? Fordi vi igennem vores arbejde her jo sigter imod en eneste ting, at uddanne dem, såvel som os selv, til at samarbejde med evigheden. Altså allerede nu planlægge vores kommende liv. Allerede nu begynder at indstille os på, hvad vil vi bruge vores liv til, når vi nu fødes igen? Og da vi er i den mærkelige og lykkelige situation, at mens vi er borte, så vil de rive dette hus ned, som vi kalder vores nuværende verden. Så vil de sønderbombe den og udslette liv i en målestok, vi aldrig har kendt. Og når vi så vender tilbage, skal vi være med til at bygge op. Skal vi være med til at skabe den verden, i hvilken retfærdighed bor. Men inden da, så begynder det virkelige liv. Døden. Ja, har vi gjort os fri af det meste på denne jord? Har vi opfyldt den lov, der siger, hvad du gør dig fri af på jorden, er du fri i himlen, så er døden en leg. Er døden en skøn, skøn oplevelse, en kort puppetilstand, og så den opstandelse, som berettiger udtrykket evig ungdom. Det eksisterer. Alle drømmer om det. Alle ønsker det. Alle er ulykkelige over i deres egen kroppens skønne dag at se deres værste fjende. Vi når jo alle reparationsalderen og opdager, at det er jo ikke alt, der kan skiftes ud. Tænderne går det forholdsvis let med, men hjertet, det er en anden sag. Der er mange organer, vi nok kan lege med og tro, vi kan erstatte, og mange idéer, vi kan få, men de skal ikke ønske et andet menneskes hjerte. Kan man gøre en dødsfrygt, som i sig selv er tåbelig? Nej. Døden er det smukkeste, der findes for mennesket. Vi er kun her på træk. Vi har andet steds hjemme. Man kan ikke have hjemme i en verden, hvor alting flyder. En verden, der forandrer sig, og hvor krop forandrer sig, og hvor vi gradvist sættes helt ud af spillet. Til liv hører ungdom. Det må vi affinde os med. Bare ikke den jordiske ungdom, om hvilken jeg med Bernard Shaw vil sige. Hvor er det dog en desperat ting, at alle disse unge mennesker har disse unge kroppe, de har ikke gnist af forstand på at bruge dem. Det er klogt sagt, hvis de tænker det efter. Fordi her går der 30 år med at danne kroppen til fuld vågen bevidst livsoplevelse, og så er man jo allerede inden for alderens, begrebet alderens område. Nej, de fødes i strålemateriet i en helt ny verden. En verden, hvor kroppen regenererer ustandsligt, hvor der ingen alderdom findes, undtagen i en meget pudsig situation. Og der kan vi se, hvor lys og munter den anden i verden i virkeligheden er. Deres bedstefar, når de kommer over, han er nødt til at trække i tøjet, det lange hvide skæg, det hele. Det nytter jo ikke, han stiller som 22-årig foran dem og siger, nå, kommer du endelig. Nej, han er nødt til at tage det hele på en gang til, for de vil jo få et chok, om de mødte ham i en udgave, de overhovedet ingen mulighed havde for at genkende. Vi må alle sammen spille den komedie, og vi kan det. Det er ingen kunst. Ja, vi ved jo, hvordan vi så ud. Men vi spiller den aldrig ret længe, fordi han eller hun, som vi har hentet, jo hurtigt kommer til bevidsthed. Nogle tager længere tid med, fordi de er så overbevist om, at der overhovedet ingen liv efter døden er. Det er som Tinus, han engang sagde.
nu må de jo forstå, at humor det er virkelig en meget stor del af vores arbejde. Han siger, at det er meget på. Det er meget på præster, der ikke bliver meget forskrækket over, at de er udødelige. Og det er... Der er mange mennesker, som de er ganske overrasket over, at de er levende. De er så overrasket, så de ikke vil tro, at de er døde. Og det kan volde stor besvær med at overbevise dem om det, men det er de altså. Og de opdager det også relativt hurtigt. De må prøve at indstille dem på, at livet efter døden jo ikke er at gå og vifte sig træt med palmegrene eller polere en glorie. Heller ikke at gå i hvide klæder, eller som en lille pige sagde, sikke et vaskeri, hvor jeg må af. Næh. Sådan er livet efter døden slet ikke. Der sker intet som helst. De er 5 minutter efter, de dør, nøjagtigt som de var 5 minutter før. Der sker kun det, at en dyb søvn, den anden død, frigør dem fra al den tænkning, som de har her. Under forudsætning af, at de allerede her er blevet venner med døden og har lært at forstå livslovene. Og så genopstår de i en legemsform, hvor de ser meget ung. Som Martinus siger, de ser alle sammen ud, som de er et sted mellem 24 og 30 år. Men de stråler af sundhed, de stråler af livskraft, og som han sagde, og så er de fyldt til randen med nysgerrighed, og er det ikke dog det dejligste, der findes, når det ellers ikke angår næstens forskellige affærer, for hvad kommer det dem ved? Men altså, en nysgerrighed, en videbegærlighed, en længsel efter, og se det univers, i hvilken de er født, og hvor en månerejse ikke koster 3 milliarder. Hvor de har en verden, der åbner sig for den, hele den klode sfære, inden for hvilken de har levet, åbnes der adgang til kulturer med svømmende mennesker, kulturer med flyvende mennesker. Verdener, som om man begyndte, ja, hvis jeg fortalte dem det, Martinus har fortalt mig igen morgenen, er jeg bange for, at de ville tro, at jeg var fuld af løgn, så derfor vil jeg sige, at jeg stille med det, men det udgør en indre bryd i min sjæl, og en drøm, en længsel, som gør, at døden for mig, uanset hvilken sorg den måtte afstedkomme i den ydre verden, alligevel vil være en lysets oplevelse, over for hvilken jeg føler mig berettiget til at nyde den i dens fulde udstrækning. Jeg ser for mig selv som for dem. De kan ikke beskæftige dem med disse ting. De kan ikke arbejde med disse ting, uden de udvikler et talent, som gør, at de, og det er det råd, som jeg gerne vil give dem med på vejen, nu til slut, fordi livet nu engang er en sådan art, at der er mere end 20 mennesker, som sad her i denne sal sidste år, som nu er der. Vi har ingen garanti for, at vi ses igen. Men som ven til ven, vil jeg gerne sige, skulle døden, når den opleves af dem, udløse nogen art af forvirring i deres sind, der knæl roligt ned og bed Gud om hjælp, så viger alle mørke skygger øjeblikkeligt, og de vil stå ansigt til ansigt, ikke med et Kristusvæsen, nej, med et menneske, som har elsket dem så inderligt, som mennesker nu engang kan elske et andet menneske. Og må jeg så til slut have lov til at bringe alle mine medarbejdere en kærlig tak for al hjælp i sommer. Det har været en skøn sommer. Det var jo med stor betænkning, at jeg overtog mandags foredragene. De er sikkert klar over, at det ikke var så let, som det måske kunne se ud. Men jeg synes, vi har lov til at se tilbage på en sommer med rige åndelige aktiviteter, med megen smil og med megen glæde og med megen opfyldelse af det, som er den dybe hensigt med denne plads. Ikke alene selv at være menneskelig, men også bevidst at arbejde til, at enhver form for menneskelig kærlighed, forståelse og venlighed kan være på denne plads i denne korte måned. For enhver anstrengelse fra deres side for at have bidraget til denne dejlige åndelige atmosfære, der vitterlig hersker her,
siger jeg dem tak og på gensyn til næste år.